Nu kører toget, altså, og det er lige om lidt. Det er afgang, det her. Maleriet er malet af Jais Nielsen. Han er beskæftiget sig i en periode med kubismen, men bagefter var det hovedsageligt keramikken, han begav sig ud i. Det, som jeg rigtig godt kan lide ved Jais Nielsens værk Afgang, det er især hans farvevalg. Det er hans den dynamik, han putter ind i værket, og så den interesse for tid. Man ser det jo blandt andet med de fire uger. Som beskuer, når man ser på maleriet, så kan man faktisk bruge ret lang tid på egentlig at finde ud af, hvad er det, der foregår på maleriet. Du bliver ligesom nødt til at lade dit blik vandre hen over overfladen for at se, når her der kommer vi til et lokomotiv, og er det der en perron, og er det her nogle mennesker, der haster afsted hen over den? Hvad er det, der sker? Det skal du bruge tid på. Det er ikke ligesom så mange andre malerier, hvor du et sekund lige kan aflæse, hvad er det, der sker her. Man kan se på værket, at der er mange steder, hvor han ligesom bryder billedet op i nogle felter, og hvor det ligesom forskubber sig lidt. Vi kan også se på, for eksempel over til højre med de røde togvogne, der kan vi se, at de ligesom vælter lidt til den ene side. Vi kan se perronen, der er forneden. Vi ser, der er nogle fliser, der står op i luften. De er ligesom hævet op, i stedet for at ligge ned, sådan som man vil lege med perspektivet. Fordi perspektivet er jo i virkeligheden helt fordrevet for det her maleri. Lige siden renæssancen har vi haft perspektivet, men med kubisterne, der skrotter vi simpelthen perspektivlæren. Jais Nielsen, han blev interesseret i kubismen, fordi han tilbragte 3 år lige inden Første Verdenskrig i Paris. Der stødte han både på Picasso og Braque og Gris og forskellige kunstnere dernede, som allerede havde fingrene godt nede i kubismen. Kubismen er et brud mod den akademiske kunstverden. Det er et brud mod borgerskabet, og det er at tage maleriet ud et helt nyt sted, hvor man bryder med perspektivlæren, hvor man deler maleriet op i felter, og man ligesom leger med former og farver og figurer. Jais Nielsen har på det her maleri lavet flere elementer, der indikerer, at der virkelig er travlt. Vi kan blandt andet se det på ansigterne på de 3 mennesker, som styrter afsted hen over perronen. De har primærfarver i hovederne. De har ikke hudfarvet, som man ellers ville have malet det, hvis man ikke var ligeglad med, at noget skulle ligne den rigtige virkelighed, men en kubistisk virkelighed. Der er også nogle uger. Der er faktisk hele 4 uger, der viser, at klokken er mange. Der er manden, der holder uret op og viser kvinden. Nu skal vi altså skynde os, vi skal nå toget. De løber afsted med i de her diagonale bevægelser fra den ene side til den anden. Vi har røgen, der stiger op af lokomotivet, hvilket indikerer, at nu kører toget, altså, og det er lige om lidt. Det er afgang, det her. Det er nærmest sådan, så maskinen står og ryster. Og de elementer til sammen er også noget, som futurismen er udtryk for. Det er elementer, der er udtryk for en anden side end den kubistiske, som er futurismen. Futuristerne gik op i det med maskinæstetik, det der med det flotte tog og med storbyens liv og hektiske liv på en eller anden måde. Ikke at det nødvendigvis betyder, at Jais Nielsen er fuldstændig vild med det, for det der er mange diskussioner om, han i virkeligheden var så vild med det, men han har i hvert fald udtrykt det. I virkeligheden så har han udtrykt nærmest alle kubismens elementer og alle futurismens elementer. Det er nærmest et metamaleri over de 2 forskellige tider, eller ismer, kan man sige. Jeg tror, at Jais Nielsen eksperimenterer både med kubismen og futurismen i sit maleri, fordi han godt ville prøve at lege med det, han havde set nede i Paris. Han havde bare blevet så fuld af indtryk dernede fra, så han selv fik lyst til at eksperimentere med det. Og han gjorde det også ret meget, men kun til kort efter krigens ophør, så gik han over til at male landskaber og lavede keramik. Så jeg tænker ikke, at det er sådan noget dybt
dyberliggende i Jais Nielsen, men mere en flørt med det moderne.